Kører du dit mål for 2025 på ren selvdisciplin? Eller glæder du dig til hver ny dag? Hvis du kæmper med at opnå dine opgaver hver dag, kan et vision board hjælpe dig. Så her giver jeg dig metoden til at skabe et vision board og bruge det effektivt i din hverdag. Du lytter til Dyrk dit potentiale, podcasten for dig, der ønsker at realisere dine mål og trives på rejsen. Formålet med podcasten er vidensdeling, altid en positiv tone, så du kan blive inspireret med et smil. Mit navn er Miriam Sommer. Jeg har været selvstændig i markedsføring siden 2008. Tipsene i denne episode er for alle, der har sat et stort mål, personligt eller professionelt, men som føler mental modstand på at opnå det. I forhold til mit eget mål, kan jeg dele, at jeg nu har 19 følgere af podcasten ud af de 2.000, som er mit mål for 2025. Tip nummer 1. Hvorfor et vision board er smart? Når du føler modstand på at opnå et stort mål, skyldes det ofte, at din hjerne prøver at holde dig i dine kendte rammer. Ingen ved selvfølgelig, hvordan fremtiden ser ud, men når du ligefrem arbejder målrettet på at ændre noget større i dit liv, vil hjernen ofte se dit mål som en trussel. Ganske enkelt, fordi målet med sikkerhed kommer til at føre til en ukendt fremtid. Resultatet er, at hjernen vil modarbejde din fremdrift. Det kan den gøre gennem forvirring, fokus på irrelevante opgaver, frygtsignaler, søvnbesvær med mere. Heldigvis er der et smart trick, som kan afhjælpe meget af din hjernes modstand. Tricket er at vise din hjerne, hvordan din fremtid kommer til at se ud. Altså hvordan dine dage ser ud, når du har opnået dit store mål for 2025. Så formålet med dit vision board er at give dig et mere klart billede af dit liv, som det ser ud, når du opnår dit store mål for året. Når du på den måde skaber et visuelt billede af din hverdag i slutningen af 2025, vil din fremtid med det opnåede mål ikke længere være et skyggefuldt og farligt landskab for hjernen. Tværtimod vil hjernen vende sig til det nye billede af dit liv og ligefrem lokke dig derhen. Resultatet er, at dit arbejde på at realisere dine planer bliver meget nemmere. Tip 2. Sådan skaber du dit vision board. Du kan vælge at lade dit vision board være fysisk eller digitalt. Det består af billeder, tekst, citater og symboler. Hvad som helst, der repræsenterer din fremtid, sådan som du forestiller dig den. Et smart trick er, at du blander velkendte elementer med de ukendte. Hvis du for eksempel bliver boende i samme bolig, kan du tage et billede af dit hjem og lægge ind i vision boardet. Det vil give din hjerne noget trygt og velkendt at se på ved siden af alle de ukendte elementer, der følger af, at du opnår dit mål. Så hvis du eksempelvis ønsker at flytte bolig som en del af dit mål, men bevarer samme kontor, kan du mixe de to osv. Mit mål er jo at opnå de 2.000 følgere til den her podcast inden nytår 2025. Det er et mål, der presser mig massivt, fordi jeg er introvert. For det medfører, at jeg skal møde mange fremmede mennesker hver uge. Ofte personer, der er anerkendte i det danske erhvervsliv. Så jeg har skabt et vision board, der afspejler både velkendte elementer, mixet med de personer, jeg ser frem til at møde. Og ja, listen er lang. Et andet trick er, at du skaber dit vision board på skrift først, inden du udvælger grafiske elementer til det. Sådan kan du gennemtænke de forskellige elementer, og derpå gå på målrettet jagt efter billeder, citater osv., der symboliserer dem. Tip 3. Tag stilling til hele dit liv. Jo mere velkendt fremtid, des mere vil din hjerne være samarbejdsvillig. Med det mener jeg, at dit vision board ikke kun skal vise dit professionelle liv. Lad det afspejle alle områder af dit liv, som det ser ud, når du opnår dit store mål for 2025. Det vil sige karriere, økonomi, sociale relationer, fritid, sundhed og personlig udvikling. Du vælger naturligvis selv den inddeling, der passer dig. Men det er en fordel, at du lader dit vision board tage stilling til så mange af de nye elementer som muligt. Hvis dit mål eksempelvis betyder, at du må tillægge dig nye vaner, så vis de nye vaner i dit vision board. For formålet med dit board er at vende din hjerne så meget til billedet af din ønskede fremtid, at den føles helt naturlig. Når det sker, vil du mærke et mentalt skift, så du ikke længere skal trække dig fremad dag for dag, men glæder dig til at vågne og arbejde videre på dit mål. Tip 4.
Brug dit vision board hver dag. Personligt har jeg sat mit vision board op på væggen i mit soveværelse. Sådan ser jeg det hver morgen og aften. Du kan også have dit vision board på en planche, i en mappe eller en pdf på din computer. Det vigtigste er, at du vælger en form, der matcher dit temperament. På den måde er det nemt for dig at se på det hver dag. For ideen er, at du kigger så ofte på dit vision board, at billederne af din ønskede fremtid lægger sig ind i din underbevidsthed. Endnu et smart trick er, at du kigger på dit vision board i forbindelse med, at du gennemgår din arbejdsdag og planlægger den kommende dag. Det gør jeg selv hver aften, inden jeg lægger mig til at sove. På den måde er dit mål og den kommende dags plan klar i dit sind, så din hjerne kan arbejde med det, mens du sover. Tip 5. Giv plads til sund udvikling. Du vil formentlig opdage, at din hjerne begynder at ændre fokus efterhånden, som den falder til ro og vender sig til den ønskede fremtid. Måske får du lyst til at læse en ny type litteratur eller lytte til andre typer af podcasts. Måske begynder du at få mere lyst til at træne og spise sundere. Det ændrede fokus betyder, at din hjerne begynder at finde genveje til dit mål. At din hjerne nu er blevet en medspiller, som du kan samarbejde mere og mere med på din vej til målet. Mit personlige råd er, at du giver plads til de nye impulser fra din hjerne, så længe de gavner dig og dit mål. Det betyder, at du i starten lige må mærke efter, om en ny impuls er en smart distraktion for hjernen, eller om den reelt er en hjælp til at opnå dit mål. Et smart trick i den forbindelse er, at hvis du ikke har en coach at vende tanker med, kan du udforske impulserne ved at skrive dagbog. Måske kombineret med meditation, hvor du mærker efter, hvordan det nye fornemmes i dig. Du har jo alle svarene inde i dig selv, uanset hvilken metode du anvender til at tænke dem igennem, så du opnår dit store mål for 2025. Jeg håber, du er blevet inspireret af mine 5 tips til at bruge Vision Board til at overvinde mental modstand på at realisere dit mål for 2025. Hvis du ønsker flere tips og mere inspiration, kan du besøge min blog på miriamsommer.dk. Du finder link i beskrivelsen til podcasten. Jeg ønsker dig en rigtig god vækst.